undskyld ikke, men det er virkelig fedt. Det, altså, vi mødte der, hvor vi var ved at grave. Vi fik ordentligt mange fotos. Og hvis I ved, hvor vi er henne, så kan I lige kigge på os. Ja, til panden, og så her. Vi er til Pride, og det er fucking hyggeligt. Men får bare high fives af alle, bro. Så ja, det er hyggeligt, men også lidt sådan inappropriate people, så ja. Men det er virkelig hyggeligt. Sådan, du skal ikke komme til Pride, og hvis... Hvis I møder mig, Erik Hall og Tip, og nu, nej, I skal se min og så I skal se, altså, hvis I... Også hinandens venner. Ja, hvis I ser os, så skal I bare lige komme over. Ja, og så, jeg skal lige sige, alle de kendte YouTubere. Ja, og hvem de ser den her video. Alle de kendte YouTubere. Alle de kendte YouTubere. Alle de kendte, de kører i NYX Professional Makeup vogn. Og hvis I gerne vil møde, jeg håber virkelig, at dem vi har mødt ser med på den her video, for vi er virkelig store fans af dem. Ja, og vi har fået rigtig mange ting, vi har fået den her. Det er virkelig hyggeligt, og hvis Erik Hall og Tip ser den her video, love you, vi elsker dig. Og det er også Erik Hall og Tip, og skriv lige i kommentaren. Nej, fordi det er ikke sikkert. Ja, okay, vi ses, vi elsker